installation op med vores rigtig mange poser. Foreløbig kaster vi dem bare ud, sådan i den form, som vi tænker, det skal være. Ja, så det er afprøvning lige nu, som også, dem har vi lavet flere af gennem tidens løb, men ja, nu er det nu, det gælder lidt mere. Så foreløbig så ligger de lidt hulter til bulter. Vores balance ligger mellem, den balance vi skal finde er mellem tilfældighed og orden. Det spiller hverken dels på, og så har poserne en mangfoldighed af udtryk, som vi arbejder med. Det er den, vi skal forfine, når vi først har skitsen på plads her. Ja, vi arbejder både på det som en slags godskulptur, og det visuelle udtryk, vi synes kan noget der, både i forhold til bevægelse, stillestand osv. Men det er også en skulptur, som der kan læses mange ting ind i på et mere eksistentielt plan. Den hedder Back to Back, og det er både pose mod pose, men det er også ryg mod ryg. Hvad gør vi ved hinanden i livet? Sådan kort sagt kan man sige på godt og ondt. Hvordan stiller det os? Hvordan former det verden? Hvordan former det hund? Vi har glædet os helt vildt meget til og vi har lavet en masse afprøvninger, men vi har jo ikke kunnet lave dem i det her store rum, som vi synes er helt fantastisk at arbejde med for os, fordi vi har valgt de her helt hvide poser, fordi det her rum er så råt. Og det her betongulv, der bærer så meget lav af industrialisering, og som vi også kan høre som lydkulisser nu her, det er en fantastisk kontrast til de her poser. Jamen det hele startede faktisk med, at vi sad og kiggede, eller sad og brainstormede på, hvad vi skulle. Og så havde jeg faktisk haft nogle boller med en, som var lidt varme i en pose. Lige pludselig så sad jeg med den her pose. Man kunne jo sidde med poser. Og så kom vi til at sidde og rode med sådan nogle poser, som vi jo har en mangfoldighed, og så nogle åbne munde, som vi også har snakket om til at være sådan nogle tillukkede nogen her. Jamen altså, er det her, altså sat på spidsen, er det her så en krømmepose eller er det en skole? Og når man, nu er det her skitse, hvor vi har brugt nogle af de poser, som vi har haft opbevaret og afprøvet. Men ja, og det der med, at det skal være sådan blandet mellem, altså, ja, det er tilfældigt, det er langt fra tilfældigt, men man kan sige, vi tager stilling til hver eneste pose.